Vi befinder os i det sydlige Jylland ved Ribe, der ligger på de grønne flade enge, der bliver kaldt marskland. Havet er ikke langt væk, og hvert efterår stiger vandet på de flade enge omkring byen. Det har været en helt ganske almindelig fredag. Klokken cirka 3 blev jeg kaldt ud til en autohjælp, en autoassistance uden for byen, øst for Ribe by. Og det er en ældre mand, som har vist problem med sin Saab. Vi kom kørende rundt på ringvejen omkring Ribe der en fredag eftermiddag. Jeg var sammen med min svigerdatter og min barnebarn. Og så ser vi forud, det er sket en trafikuheld. Og det viser, at der ligger en mand nede i bunden af en vandfyldt grøft med hovedet under vand. Og ligger i klemme under den her bil. Og der ligger en dame over på marken, som har det meget skidt. Konen over på marken, hun ligger og råber, at hjælp. Min mand, han drukner, hun kører, han ligger deroppe og trækker vandet. Så det var ret hyggeligt. Skal han over folk? Kom og så ved. Der ligger en mand under vand her. Han ligger han ligger i klemme. De skal prøve, om I kan vippe det her. Prøv det. Ja, kan vi ikke. For satan, vi kan ikke. Kan vi ikke. Altså, hvad skal vi gøre? Så efterhånden så er vi en 6-8 stykker, som forsøger at løfte de her jeep der. Men det kan altså bare ikke lade sig gøre. Det kan vi ikke. Vi kan ikke. Og man kan høre sådan en gul lyd, at hovedet er under vand, så vi er klar, at det skal i hvert fald ske noget ret hurtigt. Vi kører på ringvejen vest om Ribe, og et par kilometer fremme ser jeg lige pludselig, at stoplysene begynder at aktivere på køen foran. Man tænker ikke egentlig nærmere over det, det kunne være en traktor eller noget andet. Pludselig så ser jeg så, at katastrofeblænkerne bliver aktiveret på bilerne, og folk begynder at løbe ud af bilerne og ned i vejgrøften. Jeg blev nødt til lige at køre ned med dig. Det er en høj hen. Han ligger med hovedet under vand. Vi kommer fri. Nej, vi kan ikke løfte den bil. Ja, prøv. Kom så, lige løfte. Kom nu. Kom her. Ja, kom her. Jeg løber så hurtigt tilbage til ladevognen. Samtidig med at jeg bakker den i stilling, der kalder jeg vagtcentralen i Esbjerg og beder om frigørelsesmateriel og ambulance. Og der er nedopkald på 6332. Ja, der er sket færdstuheld derude på ringvejen. Jeg vil gerne have en ambulance og noget frigørelsesværktøj.
Det er bare til orientering, så er der afsendt ambulance både fra Ribe og Esbjerg, og der er frigørelse på vej også. Altså jeg kan jo så se fra, at den ligger og spræller med benene, og at det bliver mindre og mindre, og at jeg nok måske er temmelig hysterisk og skælder en lille smule ud, at de må kunne gøre et eller andet, ikke også? At de må for pokker kunne få ham ud, ikke? For de kan se, at ellers ender det her, det ender galt, ikke? Jeg kan mærke, at det er fuldstændig fast, og så opdager jeg, at jeg kan ikke trække vejret, fordi jeg får vand. Altså jeg vidste ikke selv, om det var vand, eller fordi jeg var kvæstet til hovedet, eller hvad der var. Og så, hvad tænker man så? Så man tænker på sin nærmeste, jeg tænker på Ulla, og tænker på mine forældre, og tænker, at det går ikke her, jeg skal ikke længere. Og det er nok, at jeg dør her, det regner jeg med. Og at det bare vil gå hurtigt, og det gik også faktisk hurtigt. At jeg ligger og slår med benene og prøver at vride mig for at se, om jeg kan vride mig løs. Men det kan jeg mærke, at jeg slet ikke lade sig gøre, så jeg håber bare, det går stærkt. Og det gjorde det faktisk også, det meste bevidsthed. Efter et par forsøg på at løfte Jeppen fri, må de give op. Ladvognen er nu deres aller sidste mulighed for at hjælpe Preben. Vognen er dog ikke flyttet til denne slags arbejde, så risikoen for at sende Preben længere ned i den vanskelige bryst er stor. Men Leif affører, at det er forsøget værd. Preben er nu holdt helt op med at sparke med benene. Det gør ikke. Prøv der. Ja, det gør den fri. Og det næste, jeg så mærker, det er en kraftig lyd i hovedet, som jeg ikke rigtig ved, hvad er. Det er sådan en, bliver højere og højere, sådan en summende lyd. Og jeg tænker, det må være en drøm. Altså, for at se, om jeg kan komme ud af en drøm. Jeg har det ligesom, om jeg ligger hjemme i min seng og drømmer. Jeg tænkte, jeg prøve på at vende mig om, så jeg vågner ved det, eller det kunne jeg ikke. Jeg tænkte, jeg prøve at åbne øjnene. Det kunne jeg heller ikke. Så var jeg ved at få klaustrofobi i mig selv, fordi tanken, du har kun blevet bevidst inde i dig selv. Jeg kunne ikke mærke det i min krop. Det er en meget ubehagelig fornemmelse. Skal lige til at ventilere Preben på det tidspunkt. Men i det samme, der slår han øjnene op, og hans øjne, det var næsten det værste syn. De var store og sort, og totalt intetsigende hans øjne. Han har været meget, meget, meget langt væk. Men så heldigvis så jeg lige sådan en lille lysglimt. Og så gik det et et sekund, så var jeg fuldstændig bevidsthed igen, og så kunne jeg se folk rundt omkring, og så var jeg godt klar over, hvor jeg var, og hvad der var sket med det samme. Jeg løb så over til Ulla på marken, og med det samme så konstatere, at det er altså galt med Ulla. Fordi hun har overhovedet ingen følelse i hendes ben. Så må man konstatere på stedet, at det er enten en rygskade eller noget nakkeskade. Så hun bliver fra starten behandlet som en rygskadet patient. Preben han kommer så på sygehuset. Det viser, at han har en legemstemperatur på et par 32 grader cirka. Så ikke nok med, at han var ved at drukne, men han var ved at dø af kulde nede i grøften. Vandtemperaturen var nede på 5 grader. Ulla og Preben bliver kørt til Esbjerg sygehus. Hans kropstemperatur er meget lav, men han er nu uden for livsfare. Ulla skal igennem en række undersøgelser, hvor lægerne konstaterer, at hun har brækket ryggen. Preben er i dag fuldt arbejdsdygtig, og Ulla arbejder nu på halvtid som servitrice. Leif blev indstillet til Sofusvalds mindelegat i sin redningsindsats. Og den 1. oktober i år kunne distriktsleder Bent Brønsbjerg overrække Leif legatet for 2.000 kroner. Jeg vil gerne have lov at byde hjertelig velkommen til alle. Anledningen er, at vi for et års tid siden havde et færdselsuheld. Men uden din meget professionelle indsats, Leif, så havde der været store chancer for, at uheldsbilisten havde været druknet. Så derfor er jeg glad for, at selvom det er dit job, at kunne hædre dig for denne her indsats,
med en legatfusion på 2.000 kroner af Sofus mindelegat. For den præstation, som ligger væsentligt over, hvad vi med rette kunne have forventet af dig. Jeg er derfor glad for at kunne give dig for det første det synlige bevis på, at du har gjort en rigtig flot redningsindsats. Tillykke med det, Leif. Og som jeg plejer at sige til jubilæer, så føler jeg også sådan lidt, der kan varme det indre med, nemlig en check på 2.000 kroner. Tak for det. Tillykke med det, Leif. Tak. Jeg vil gerne sige Leif tak, fordi han har holdt med mig. Nej. Tillykke. Tillykke med Leif. Tusind tak. Leifs indsats, det var absolut professionelt. Han var bare overhovedet ikke tvivl om, han skulle. Altså, det var lige et overblik der. Det tog nogle sekunder, så vidste han godt, hvad det skulle gøres. Så det kunne ikke gå bedre. Han har lavet en hurtig indsats. Og den rigtige. Fordi hvis han får flyttet Jimmy på en forkert måde, ikke, så får du, kan det være meget nemt risikere den måde, det ligger på, at Preben bliver mere klemt i stedet for. I stedet for, at den bliver løftet, så han kan komme fri, ikke? Så det er jo også et spørgsmål om, at der skal også være omtanke med samtidig. Det skal ikke bare gå hurtigt. Det skal også være med omtanke. Jeg har det faktisk godt med det. Jeg har ikke, heldigvis ikke haft noget meget rigtig noget over det, så jeg er faktisk kommet godt over det. Heldigvis. Jamen, jeg er så taknemmelig for mit liv og for vores liv sammen med Ulla og jeg, ikke? Det er vi begge to. Så det kan man ikke, altså. Det er svært at sige, at en mand, der har reddet ens liv, ikke? Altså, selvfølgelig er man dybt taknemmelig over ham, ikke? For hans indsats. Hvis ikke Leif tilfældigvis havde skulle transportere en anden bil rundt om Ringvejen, og havde været på ulykkesstedet så hurtigt, som han var, så havde Preben ikke levet i dag. Det er der ingen tvivl om. Det havde han ikke. Det var han druknet. Det var han.